Hej, det er Dorthea her, og jeg vil bare lige informere dig lidt omkring Sharing Circle, eller Sacred Circle, som det også her. Når det er sådan, man deltager i Sharing Circle, så det der med at vidne er faktisk noget af det mest vigtige. Fordi man sidder i en gruppe, og så vidner man, hvad den, der vælger at dele, siger. Og så samtidig med, så vidner man også, hvad der sker inde i sig selv. Sådan at man sådan set har sådan en dobbeltrolle. For det der med at vidne sig selv og kigge på, hvad er det for en reaktion, der sker inde i mig, når jeg hører en person fortælle om et eller andet, som vedkommende synes er svært. Og kan sidde og holde sig selv i det. Det er der udviklingen sker, og det er der magien den opstår. Så du er velkommen til at være med hver den første torsdag i måneden. Det foregår på Zoom, og hernede under videoen kan du se et link til vores Facebook-gruppe, så du altid er opdateret, hvornår og hvor det sker. Hej.